Ja. Du kan se dem i vinduet. Må jeg gå tættere på? Hvorfor skal du tættere på? De kommer lige forbi dig. Så bare gøre klar til at starte. Jeg er startet. Hvad? Jeg er startet. Jamen hvad er det, du filmer? Du ved ikke, hvad du filmer. Du kan ikke se, hvad du filmer. Prøv at se, hvor højt op jeg holder min. Du bliver nødt til at kigge ind i den og se, hvad det er, du filmer. Nej, det er også, hvis du skal filme herovre. Se, de har lange bukser på. Og lang. Jeg sagde, det var borgmesteren.